I min afhandling har jeg forsket nogle metoder, der kaldes drænvirkemidler, som er metoder, hvor man går ind og reducerer kvælstof- og fosforbelastningen fra drænede marker. Og der har jeg også fokuseret på den bagside, der kan være ved de her virkemidler, som er, at de kan udlede metan og lattergas. Det startede egentlig med, at jeg var meget interesseret i de bakterier, der er bag processen. Og jeg var meget fascineret af, at man har et problem, men man har også samtidig en løsning det samme sted. Man har lige her næringsstoffer, men man har også nogle bakterier i naturen, der kan omsætte kvælstoffet. Så hvordan man sådan kunne koble det, synes jeg var enormt spændende. Det er rigtig vigtigt, fordi der de senere år har været sådan en skifte i den måde, landbruget bliver reguleret på. Så vi har haft sådan en meget generel regulering, og den er gået over til at blive mere målrettet. Og der er det vigtigt, at landmændene har nogle forskellige virkemidler, som vi kalder dem, til at kunne begrænse næringsstofferne. Fordi alle bedrifter er forskellige, så jo flere værktøjer de har, jo bedre mulighed har de for at begrænse tabet. Det har været rigtig fedt bare at have muligheden for at tilegne sig ny viden og have 3 år til det. Og så har jeg arbejdet sammen med nogle rigtig dygtige mennesker, så at kunne lære en hel masse af dem. Jeg har været en del af et forskningsteam ude i Silkeborg, den afdeling Aarhus Universitet har derude, og haft nogle rigtig gode vejledere. Og så har jeg også været en del af et projekt, der hedder BioWater, som er sådan et nordisk center of excellence, hvor vi har været en hel masse samarbejdspartnere. Og jeg også arbejdet sammen med nogle andre PhD-studerende. Så det har også været fedt ikke at være sådan alene om sit projekt, men en del af sådan et større fællesskab. Så på længere sigt, så håber jeg, at det kan være med til at bidrage til, at vi får en bedre forvaltning af landbruget i Danmark, og den bliver mere effektiv, så vi får en langt bedre vandkvalitet ude i vores vandløb og fjorde, end vi har nu, så vi ikke kommer til at opleve de her iltsvind, som er tilbagevendende hvert efterår.